Pedersborg skole i Sorø bliver børnene sat i sving. Og det skal være hele dagen. Det skal være idrætsundervisning, det skal være frikvartererne. Det skal være noget, som er en naturlig del af deres hverdag. Og de er faktisk ret glade for det. Det er meget sjovt. Det bliver fedt. Skolen har nemlig fået stillet træningsmaskiner for 200.000 kroner op, som eleverne frit kan og skal benytte. Eller brug den maskine, hvor vi træner vores mave og vores lænd. Så trækker du fra. Meningen er, at vi som skole vil tage ansvar for børnenes sundhed. Vi har børnene i en periode, som er enormt vigtig i deres liv, for de er 6 til de er 16 år. Og vi kan være med til at give børnene nogle gode vaner, og vi kan måske være med til at forhindre nogle uvaner. Og en af de gode vaner skal altså være at bruge de nye maskiner, så snart man har mulighed for det. Vi tror faktisk, de lærer meget mere, udover at de får et bedre liv, hvis de er i god form. Men det vi ser, det er ikke alle børn, der vælger de klassiske, de traditionelle idrætsaktiviteter. Vi tror på, at vi kan komme hele vejen rundt, hvis vi giver børn et tilbud, som det, du ser her rundt omkring. Og de nye maskiner er i hvert fald blevet godt modtaget. For eksempel, hvis man spiller fodbold, så løber man jo rundt. Og her der kan man sidde i en stol, ligesom et træningscenter. Det er sjovt. Det kommer man til at bruge lidt tit. Der har ellers været heftig debat om, hvorvidt børn i det hele taget har godt af at træne med maskiner, men den diskussion vil Technogym-konsulent Bjarne Lorentzen godt sætte en stopper for. Langt bedre end at bruge tiden på at diskutere, hvorvidt børn skal bevæge sig i maskiner eller frit udenfor. Og langt vigtigere end den diskussion er diskussionen om børnene overhovedet i dag får bevæget sig. Vi træner brystet, når vi presser frem, og når vi trækker tilbage, så træner vi vores ryg. Maskinerne fungerer med trykluft, så der er ikke risiko for skader på samme måde som ved tunge vægtklodser, så er det bare at komme i gang.